Det vi står i her, det er et spinatforsøg. Det er sådan, at spinat er en meget vigtig frøafgrøde i Danmark. Danmark er verdens største producent af spinatfrø. Faktisk er 90% af forbruget i hele verden produceret i Danmark. Især et herbicid, Azolox, er kolossalt vigtigt i den sammenhæng. Der er nogle af ukrudtsarterne, for eksempel kamille og de korsblomstrede arter, kan vi kun tage med Azolox. Azolox har så desværre nogle uheldige miljømæssige egenskaber, som gør, at det ikke er på markedet. Vi har haft nogle dispensationer igennem en årrække, men nu ser det altså ud til at være endegyldigt slut med Azolox i hele Europa. Så vi må jo prøve at udvikle nogle metoder, hvor vi kan håndtere det her ukrudt uden Azolox. Og noget af det, vi måske tror på, kan blive en mulighed i fremtiden, det er det her dyrkningssystem, som vi nu har testet i nogle år her i Flakkebjerg. Det vi gør, det er, at vi simpelthen sår spinaten direkte i en overvintret mark, som vi sprøjter væk med glyfosat i det tidlige forår. Det kan være som her, hvor det er ro. Det kan også være som det er herovre, hvor det er gul sennep. Det kan også være, at der slet ikke skal være nogen afgrøde, så vi bare sår direkte i den overvintrede mark. Det er jo, når vi laver selve jordbehandling, at vi får frøene, ukrudtsfrøene, til at spire. Og det er det, vi gerne vil undgå ved at så direkte. Og hvis man kigger på det her spinat her, så er det jo helt tydeligt, at der er ikke ret meget ukrudt her. Kigger vi herover, hvor vi har lavet sådan en helt traditionel jordbehandling i foråret, er der spiret en masse frø. Og der er jo tydeligvis meget mere ukrudt. Nu er den så ubehandlet, den her, men det kniver jo faktisk med, at vi kan finde spinaten. Så det her er måske en metode, som vi tror på kan komme i anvendelse i praksis i løbet af nogle år.